Jeg står op og tager på arbejde i Pengala hver eneste morgen, fordi det er det eneste sted, der tilbyder det, jeg har brug for i en arbejdsplads. Det er det eneste sted, jeg kan føle mig tryg og fri. Hos Pengala kan vi jo arbejde hjemme lige så meget vi vil. Men når jeg tager hjemmefra, så er det for enten at besøge vores kunder, eller også for at komme ind i firmaet, hvor jeg sammen med mine kollegaer kan få noget inspiration og noget rigtig dejligt samvær. De fleste morgener kører jeg ind til Pengala, og det gør jeg, fordi i Pengala er netværk utrolig vigtigt. Både fagligt og socialt. Og det er det, der gør det fedt at være her. Når jeg kommer på arbejde, så glæder jeg mig til at se, hvem der er på arbejde fra familien derinde. Fordi det her det er ikke bare et firma, det er en stor del af mit liv. Det er derfor, jeg er her. Pengala er en fantastisk arbejdsplads. Og faktisk er det lidt irriterende, fordi at jeg er nu 65, og jeg havde regnet med at skulle på efterløn, når jeg blev 63. Men jeg er blevet så glad for at arbejde hos Pengala og vores kunder, at jamen, jeg kan jo ikke stoppe nu. Pengala for mig er utrolig mange ting. Det er et fristed til at gøre det bedre, og gøre det så godt jeg overhovedet kan, og udleve potentiale. Jeg tænker selvfølgelig på, at det er min arbejdsplads, men jeg tænker på, at det er noget andet også, for jeg tænker på, at det lykkedes os at skabe en virksomhed, en arbejdsplads, som er anderledes end de fleste. Det er noget, vi kan være stolte af. Det er noget, der handler om noget mere end bare at gå på arbejde. For mig der er Pengala her, hvor jeg har mine bedste venner. Jeg har været i firmaet i 6 år. Jeg tænker ikke på det sådan. Jeg tænker, jeg går ikke på arbejde. Jeg går sgu bare herude. Og jeg tænker ikke så meget på, at jeg er på arbejde. Det er bare en del af mig. Det er det der. Pengala det er bare en del af mig. Hvad kan Pengala, som andre virksomheder ikke kan? Være 100 mand og have én chef. Vi har engang haft et emne på vores kick-off-møder, som omhandlede, hvem der bestemmer. Og det er jo fantastisk at være i en situation, hvor der ikke er nogen fast, der bestemmer, men hvor vi skulle diskutere, hvem der bestemmer. Det har vi haft op. Og det er nok ikke helt almindeligt. For det meste spørger jeg ikke om lov. Hvis det mere formelt er, at kendt et eller andet sted skal nikke til et eller andet, så formulerer jeg det mere som, jeg har tænkt mig at gøre sådan her. Har du nogen indvendinger? Så får man som regel bare, det synes jeg lyder som en god idé. God fornøjelse med det. Mig og min kollega John sad ude ved en kunde, hvor John rejser sig op sådan kort til efter frokost, tidligt på eftermiddagen, kl. 1 måske, og siger, jeg går for i dag, fordi jeg skal hente min datter. Og så sidder der en internt og siger, nå, hvad siger din chef til det? Hvor John han svarer, det er han der bedøvende ligeglad med. Fordi han ved, at jeg skal nok passe mit arbejde. Al interaktion handler om netværk og om ligeværdighed og gensidig respekt. Og det giver en enorm tryghed, fordi der er ikke nogen, der kan tvinge nogen andre til noget. Der er ikke nogen andre end kendt, der kan komme og sige, det skal du. Og det betyder, at man lægger sine egne følelser og engagement i den her investering, det er at have en fed arbejdsplads. Hvad kendetegner de mennesker, der er samlet i Pengala? Professionalisme, empati, ønsket om at gøre det bedste for vores kunder. Og det, jeg tror, vi ellers har sammen, det er, at vi har... Jeg tror, det er det her med respekten. Altså, det her med, at vi anerkender, at folk er forskellige, og der er plads til alle. De mennesker, der er samlet i Pengala, er på en gang meget, meget ens, og samtidig meget, meget forskellige. Jeg har rejst en del til Grønland, og har haft mange forskellige kollegaer med op. Og de er utrolig forskellige at rejse med. Altså med Allan, der går vi meget lange ture. Det er super hyggeligt at få snakket en hel masse. Med Irving har det været meget work. Med Anders kan man ikke spise på den samme restaurant 2 dage i træk. Men det der med styrken i forskellighed er ikke noget, vi bare siger. Det holder faktisk. Det er ikke bare fine ord nede i skuffen. Det ses som en styrke, at folk tænker anderledes, end jeg gør. Det vi har sammen, jeg tror egentlig, at vi har Pengala sammen. Jeg tror, de fleste føler et vist medejerskab og tager ansvar for virksomheden. Vi passer sgu på hinanden, altså, og vi dækker hinanden af, og nogle gange får man lidt for travlt, og nogle gange sidder man med noget, man ikke lige ved, og hvordan man løser og sådan noget. Vi er enormt gode til at hjælpe hinanden. Altså, der er en ufattelig varme og en ufattelig støtte
i det fællesskab, vi har her. Vi arbejder sammen ud fra, at vi skal blive ved med at arbejde sammen. Så vi investerer også i de lange relationer. Det her med, at det skal være et livslangt samarbejde, det kommer til udtryk på den måde, at vi tænker ikke rigtigt på det her med, om der er nogen, der siger op, for eksempel. Fordi at det er simpelthen så naturligt, at vi bare skal være sammen, og vi selvfølgelig bare skal være her. Så det betyder, at når der er nogen, der siger op, altså, så er det er en kæmpe sorg. Det er nærmest som at miste et familiemedlem, det er det virkelig. Og det samme gør sig gældende for vores kunder, fordi at vi brænder virkelig for det. Altså det handler om mennesker. For mig er kulturen i Bengala, det er noget, der giver tryghed, engagement, empati for hinanden. Det er mennesket, der er i fokus, og selvfølgelig har vi også et ansvar over for at tjene nogle penge, men fokus er personen, og det er ok at være, som du er. Du behøver ikke påtage dig en rolle og være nogen, som du ikke er. Du kan bare være dig selv. Det er ok. Noget af det, der gør kulturen i Bengala så unik, det er friheden. Men også frihed under ansvar. Fordi for mig følger der med den store frihed, følger der også et stort ansvar til at forvalte det og til at tage sig af sig selv og hinanden og ja, sikre, at alle har det godt og har lov til at være der med det, de nu er. Som repræsentant for kulturen af friheden. Og med den kommer der skal der være noget psykologisk tryghed, så man kan være sig selv. Og man kan få lov at være på arbejde, som man gerne vil være på arbejde. Og hvornår, og hvordan, og hvorfra. Jeg synes, det er nøglestenen i vores kultur. Det er, at det er friheden til at arbejde, som du er skruet sammen. Jeg har udfordret kendte og mine kollegaer på det her, siden jeg startede. Og der er ikke nogen skjulte agendaer. Man kan altså godt regne med, at folk de passer på en. Og man kan godt ture og være sig selv her, uden at det bliver brugt imod en. Og den dag, man ikke kan det, der har vi fejlet. Og det må aldrig ske. Hvad er det, I kan, fordi I står sammen? Som udgangspunkt, så tror jeg ikke, vi kan noget, som ingen andre vil kunne gøre. Fordi vi står sammen og er, som vi er. Jeg tror, at i princippet alle ville kunne gøre det, vi gør. Det er bare meget nemmere her. Fundamentet for at opnå resultater er stadigvæk frivillighed. En eller anden form af, at nogen har lyst til det her. Og det tror jeg er stadigvæk er hoveddrivkraften for, at ting lykkes. Det er, at der er nogen, der vil det. Udefra set, så er der nogle erhvervsmæssige kommercielle resultater. Der er nogle gazellepriser. Der er ret mange. Flere end de fleste. Der er også nogle andre priser og sådan noget fra erhvervslivet. Det er sådan noget, man ser udefra, og det er det godt gået og sådan noget. Og ja, det er det. Men for mig at se, er det lidt et afledt produkt af det rigtige resultat, eller det vigtige resultat for mig. Det er, at vi har kunnet bibeholde vores kultur i vores vækst. Det er alfa og omega, og det er det, jeg er rigtig stolt af. Det største, vi kan opnå sammen, det er, at vi kan stå tiden an, at vi kan bevise, at det her det kan blive ved med at virke, selvom vi bliver flere og flere. Og det er jo svært at sige, hvad er målet? Er det, når man er 15? Er det, når man er 100? Er det, når man er 200? Eller hvad er det? Og det er det største, vi kan opnå sammen. Det er, at vi kan bevise, at det her, vi gør nu, det bliver ved med at virke. Bengala er højt niveau af ekspertise. Fleksibilitet. Self-development. Behagelige omgivelser. Spændende projekter. Caring. Fantastisk arbejdsmiljø. Muligheder. Self-management. Super seje kollegaer. Frihed.